Jeg har forelsket en pige, som gengælder mine følelser og som gerne vil giftes med mig. I nære? De nære. Eller de gære. Eller de gære. Ja, de gære i nære. De gære i nære. Og de nære i gære. Grüezi miteinander. Ich bin der schweizerische Frandegarten Gam Gam Gierchen. Hvordan bar du dig med det? Oh, det skal jeg forklare senere. Oh. Jo, vist. Det er en stjerne. Den smukkeste stjerne. Men så kommer min far og ødelægger det hele ved at fri til hende. De ser så oprevet ud. Men det er ikke mindst kun på grund af ham, at det piner mig sådan, jeg skal giftes med en mand, min mor har bestemt. Nu har du vel ikke pillet ved den. Den er vel nok smuk. Ja. Det er ligesom en gnistre. Jeg kan se, at han netop overvejer at komme med afgørende oplysninger. Få ham dømt. Sigt ham. Gør ham så kriminel som muligt. Altså problemet, sådan som jeg ser det, det er, at jeres far er jeres far. Ja, det er klart.